Så folkens, så er jeg sagt med tilbage igen. Ej, what the fuck, IS3 er nu. Ja, jeg skal nok komme, I kører bare fremad, jeg dør. Hvad laver han? Ham der han dør. Ja, det er flot. Du nu. IS3, ja. Ja, flot. Jamen, det var da utroligt. Ja, selvfølgelig! Så skyder han mig lige der. Fordi det er også mig, han helt vildt vil gå efter. Yes. Jamen, seriøst, det her spil, ikke? Ja, hvad fuck laver den idiot? Ej. Hold nu kæft, mand. Ja. Vi taber. På grund af den her herpy-derpy idiot her. Hvad skal jeg? Hvad skal jeg hjælpe mit team? Ej, der er ikke 2 døde i. Ej. Og så kan han fandme kunne hjælpe mig tilbage. Hold nu kæft, mand. Ja, og nu dør han. Ej, hold. Det gider jeg ikke længere. GG. Ja, så døde ham der. Yes. Sådan. Godt team. Ja. Fucking fedt, vi taber. Jeg hader sådan nogle fucking... Og ham her, han har bare været i AFK hele gamet. The whole fucking game. Fuck, jeg er sur. Det der, det gider jeg ikke. GG, det her, det er sidste gang jeg spiller det her spil. Farvel. Ses. Hej. Det her, det... Hvad fuck er det her for noget lort? Fuck noget pis. Lad mig nu fucking gå ud i min garage. Sådan der. Fucking... bøssespil. Jeg gider ikke det her. GG. Ses. Hej, jeg gider ikke det her mere. Hej, farvel.